Ja, goddag. Det er Bjarne Gorm, præsidenten her, som taler fra Studie 4 ved Vesterhavet. Ja, vi har overstået strækning, og det gik jo både op og ned. Vi havde i Lotto 3 systemer for absolut at fange den 7 rigtige. De 2 af systemerne havde kun 3 rigtige. De sidste havde 4. Og der var vi jo i et 17% tilfælde, hvor kun 2% fik mere, og hele 81 fik mindre. Det var jo dejligt, men det gav altså kun 2 af de små. Derimod i fodbolden, der var stor ståhej i stuen. Meget gik godt, og så gik det skidt, og til sidst endte det med, at de sikre var rigtige, de halvgarderede var rigtige. Udgangstegnene, der var der 5 eller 6, det endte med 6, og det blev det bedste. Og vi fik så et tilfælde på 14%, hvor kun 16% fik mere, men hele 70% fik mindre. Men da der var op til mange i det ganske land, der også havde fundet ud af det, så var præmien ikke så store. Vi fik 2 11'ere og 2 10'ere. Normalt ville det her give pænt overskud, men nu fik vi kun 90 kroner i alt. Og med tipsen 84, så gav resultatet 174 kroner til deling. Desværre blev det ikke denne uge, men der kommer igen en uge i næste uge, og vi glæder os til at betjene hele klubben, sådan at vi alle sammen kan rejse til Oman og besøge Preben Vejlgaard.